Jeg står og glor på dig. Ved du hvad? Du er fejl. Jeg står her og gæster, og du er bare nede. Jeg gæster her. Du er bare åndsigt. Jamen, det er fucking nede, man. Kan vi komme sammen? Men jeg er ikke sådan rigtig bøsse. Fuck, det gør jeg bare ikke med! Jeg er heller ikke bøsse. Kan vi komme sammen? Jeg er altså ikke bøsse. Okay, altså. Jeg vil gerne komme sammen med en Så er det ikke aberne, der er de store karriere? Nej. Hej, og velkommen til årets Børnesmashing 2009. I højre side har vi blåt hold, og i venstre side har vi rødt hold. Begynd! Dårlig start på blåt hold. Fight! Og der er den snydning fra Peter. Hej. De to mærkelige mennesker er nu på vej ud til folk for at sige hej. Der kommer en bil. Ring, ring! Nej, hallo! Det lyder frækt. Ring, sagde min mormor. Ring! Sagde min mormor. Hold lige på pause, så kommer den. Det er jo altid, at jeg skal måske lige skifte. Fik du det med? Filmen er lavet af Homo Hans, Dildo Dasker og Dildo Hans.